Velkommen til. Det her er en kort lille video, der vil prøve at forklare dig begreberne stat, civilsamfund og markedet. Hvad er det for nogle sektorer, de her begreber dækker over, og hvad er det for en tankegang, der præger de her forskellige sektorer af et samfund? Men lad os komme i gang med det. Hvis man skal beskrive samfundet, kan man dele samfundet op i en række forskellige sektorer, som har forskellige funktioner og forskellige måder at fungere på, og forskellige måder at anse verden på. Og vi skal nu se på, hvordan man deler samfundet op i et civilsamfund, i et marked og en stat. Og vi starter med at kigge på den del af samfundet, som er markedet. Og hvad er markedet så? Jamen det er, man plejer at sige, de private firmaer, der tjener penge på at sælge ting til købere. Altså private firmaer, der har kunder og sælger noget til de her kunder. Det er private firmaer, som er styret af udbud og efterspørgsel. Og hvad kan det være? Det kunne være butikker, som lever af at sælge ting til kunder og til gør, at de har en god oplevelse. Advokatfirma, så lever af at sælge advokatrådgivning til deres kunder. Privathospitaler, der lever af at sælge sundhedsydelser, fitnesscenter, privat rengøring, hotel. Altså, det er dem, som er i samfundet, fordi de har noget, de kan tilbyde folk, og til gengæld for det, de kan tilbyde folk, jamen så får de noget tilbage, typisk penge, ikke? Altså det er, markedet er der, hvor der købes og sælges, det er der, hvor der tjenes penge. Og hvad er det så for en logik, der er inden for markedet? Jamen, det er en hvad er det for en tankegang, kan man også sige det? Jamen det er en tankegang, hvor man er målstyret, det er, hvor penge er i fokus. Hvor man, når man handler, så tænker man sig om en omgang og siger, jamen, før jeg gør det her, kan det betale sig? Virksomheder, hvis de skal have en chance for at overleve, så skal de hver gang de laver noget nyt, hver gang de igangsætter noget, hver gang de ansætter en person, jamen, så skal de tænke over, kan det betale sig? Skal vi lave de her sko? Kan vi få de udgifter, vi har til de her, at producere de her sko og designe de her sko, kan vi få dem dækket ved at sælge dem, og så nogle kunder, der betaler os, og så samtidig kan vi så, når vi har fået betalt alle vores udgifter, tjene noget på det, få en profit. Når der er den her fokus på, at ting skal betale sig, jamen så har man også fokus på effektivitet. Man laver cost-benefit-analyser af ens handlinger. Man tænker på, hvad koster ting, og hvad får man ud af det. Så det er den her tankegang, som præger markedet. Det er en tankegang, kan ting betale sig, er ting effektive, er det rentable. Man laver cost-benefit-analyser, fordi man ønsker en profit, man skal tjene på ting, eller så kan man lige så godt lade være med at lave dem. En anden del af samfundet, det er civilsamfundet. Og hvad er civilsamfundet? Ser vi på den her slide. Jamen, civilsamfundet, det er enheder, der nødvendigvis ikke er sat i verden for at tjene penge. Grupper af folk, der er, som din familie, dine venner, det kan være foreninger, KFM-spejderen, fodboldklubben, kirken, Roskilde Amatørteater, Venstres Ungdom, eller Wikipedia, hvor folk de gratis føjer, hvad hedder det nu, en masse viden til, eller Wikileaks, hvor folk kan sladre om korrupte stater eller korrupte firmaer. Det er de dele af samfundet, der ikke er motiveret af profit, eksempelvis, men er motiveret af nogle andre dele, en anden logik, en anden tankegang. Og her kan vi se her, hvad er det så for en anden? Jamen det er nogle værdier og normer. Og hvad er det så for nogle værdier og normer? Og hvad er værdier og normer? Jamen det er jo så idéer om, hvad der er rigtigt og forkert. Det kan være værdier og normer som kærlighed, loyalitet, fællesskab.
engagement, pligt, at man har ansvar for en helhed. Altså, tag eksemplet, jamen, du har en uduelig bror, men hvorfor hjælper du ham ikke? Jamen, du hjælper ham nødvendigvis ikke, fordi at du kan selv få noget ud af det, at du kan håbe på, at han måske hjælper dig en anden gang. Nej, det er en anden tankegang, der præger det her civilsamfund, eksempelvis. Hvordan du handler over for en familie, det er, kan man sige, kærlighed, loyalitet, fællesskab, men også en idé om, at du er forpligtet ud over dig selv, ikke? Og den her forpligtelse, den gælder selvfølgelig ikke kun for familie, men det kan alle mulige grupper inden for samfundet kan omfatte de her elementer af værdier og normer. Civilsamfundet er nødvendigvis ikke drevet af ideen om, at man skal tjene på andre, eller tjene på de ting, man gør, men der er andre ting, der er i spil, såsom værdier og normer. Den sidste ting, vi skal se på, jamen det er staten, som også er en vigtig del af samfundet. Og hvad er staten så for en størrelse? Jamen, staten består af eksempelvis Folketinget, Justitsministeriet, børnehaver, kommunen, offentlige hospitaler, jamen selv Roskilde Gymnasium er en del af staten. Og det her er jo så institutioner, der nødvendigvis ikke er drevet af profit, de er heller ikke drevet af nødvendigvis et engagement eller følelser. De er drevet af noget andet. Altså, Folketinget, det er jo ikke, vi har ikke Folketinget, fordi det skal give overskud. Vi har ikke Justitsministeriet eller Fødevarekontrollen, fordi de skal tjene penge, de skal sælge fødevarekontrol til noget. Vi har heller ikke børnehaver, fordi de skal give overskud. Vi betaler godt nok til vores børnehaver, men slet ikke det, de koster. De offentlige hospitaler, jamen, de leverer gratis ydelser, så de er jo heller ikke sat i verden for at tjene penge. Jamen, hvad motiverer så de her institutioner, hvis det ikke er penge, og det er heller ikke normer og værdier på samme måde som i civilsamfundet? Jamen, det er en juridisk tankegang, som driver, så at sige, de her enheder inden for staten. Og hvad betyder en juridisk tankegang? Jamen, det er idé om, at regler, de skal overholdes. At man har rettigheder og pligter, der er givet gennem lov og bekendtgørelser. Eksempelvis, hvad er der af pligter i et samfund? Jamen, du skal betale skat, du skal aflevere cirka halvdelen af det, du tjener. Men så til gengæld har du så også nogle rettigheder. Du har rettighed til at blive behandlet på de offentlige hospitaler, du kan få sat dine børn i børnehave med tilskud, du kan være nogenlunde sikker på, at den mad, du spiser, den er hvad hedder det, sund eller ikke forgiftet, fordi der er en offentlig instans, der kontrollerer den her. Så den her inden for staten og de statslige institutioner, de er præget af både rettigheder og pligter. Så du har pligter i det her samfund, der er givet gennem lov. Og hvad sker der, hvis du ikke overholder de her lov, alle disse her regler? Jamen, så er der straf ved brud på de her lov. Det kan være, at du kan komme i fængsel, du kan få en bøde. Og det er sådan set kun staten, der kan forvalte det her, de her regler, fordi de har et voldsmonopol. Du ikke betaler din skat, jamen så kommer politiet og henter dig. De må putte dig i et fængsel og beholde dig der, hvis du er dømt ved en domstol, at det er dømt, at du ikke har overholdt samfundets regler, jamen så kan du sættes i fængsel. Det er ingen andre instanser i samfundet, der må berøve din frihed. Der er heller ikke andre instanser end staten, der må slå på dig eller skyde på dig, som politiet eksempelvis gerne må, hvis der opstår ekstreme situationer. Så staten er en helt anderledes enhed og en helt anderledes aktør end markedet og civilsamfundet. Alle disse tre enheder er en del af det samlede samfund, og for at man kan forstå samfundet som helhed, skal man forstå både marked, stat og civilsamfund.